Assens fjernvarme er nomineret til fjernvarmeprisen 2021 for at have etableret et fjernvarmesystem, der effektivt understøtter den grønne omstilling. Siden begyndelsen af 1990'erne har Assens fjernvarme forsynet byen med varme og strøm fra deres kraftvarmeværk. Men elmarkedet har udviklet sig til at have perioder, der svinger mellem meget lave elpriser og meget høje elpriser. Derfor udnytter Assens fjernvarme el til varmeproduktion, når der er overproduktion af el fra sol og vind og priserne derfor er lave. Omvendt producerer selskabet kraftvarme, når elpriserne er høje. Selskabet har etableret et varmepumpeanlæg, som drives af deres egne solceller og af overskydende vindmøllestrøm. Det sikrer deres kunder en lav og stabil varmepris og styrker den grønne omstilling.